Jeg hedder Stephanie, og jeg er ny herinde på YouTube, så jeg har set lidt om det. I dag der skal jeg vise jer lidt om, hvordan jeg fylder 14 dage. Så det er tøj, hår og outfit, jeg skal vise. Nej, hår og outfit. Og det er jeg starter med make-up'en. Til at starte med, så bruger jeg en afkøb. Den hedder L'Oréal Paris Demo Extra Triple Active Everyday Dry Skin Assistant. Min hjælpegrønne var ved at lege med, så derfor så det sådan. Jeg skal lige hente hårbræt igen der. Det må jeg også undskylde 3.000 gange, det er omkring. Ja, det er så mega bra. Okay. Jeg tager sådan lidt her, på hånden. Jeg ved godt, det ligner jeg, altså ikke, at jeg er lidt gammel, eller det er træt i, men det ser det ikke, der er det lige. Men det er jeg altså ikke. Og det er meget smart, at jeg kan bruge den her som spejl. Godt. Den gør faktisk også sådan, at min foundation, den holder meget længere. Ja. Så tager jeg lidt foundation, Glowing Gold Active Foundation, der er det for mig. Og farven er også nat for 226. Tager bare lidt her på hånden. Og så bare, jeg tager fingrene, fordi den opførsel har jeg glemt ud til start, men nu får jeg lige til. Næste gang, der laver jeg altså ikke det her, fordi at flytter her, så lige, eller, jeg ved ikke, hvad det er, min mor har ikke lige sagt, som det er lige. Måske fordi det er en fortækning, så har jeg skrevet. Okay, så skal jeg bruge den her Family Stay Matte. Den er lidt gammel, så jeg kan simpelthen blæse helt sammen. Men så skal jeg bruge den her, som er med London. Den er meget smart lige til at tage den med på rejse. Så slet ikke så meget ud. Jeg starter her på det under øjet. Ned over kindbenet og ned på hagen. Den anden side ned over kindbenet, kinden og hagen. Så tager jeg næsen og arbejder med udad. Og så tager jeg en penne
smule øjenskygge på. Den hedder Echo Eyeshadow. Der skal jeg bruge den lille. Der bruger jeg så også bare fingeren, fordi alle de bokser, der ligger på næsen. Den hvide, den røde, og jeg skal bruge en sød. Så jeg starter med den her. Det skal ikke ned. Super. Hej, den her. Men du var også optimeret. Okay. Den næste, den ser sådan her ud. Den der. Men den, der, de går jo også bare så jeg går nok ind for, god kvalitet, og så skal jeg blande det ud med en blanding, bare til det går op, det gør jeg også sammen, det blander jeg sammen. Så tager jeg lyden her igen. Det putter ind i det sæt, det er en af de kanter over. Og jeg skal ikke have nogen streg på, fordi jeg siger, det er ikke så godt med nogen, men det begynder med noget, han med den så. Så skal jeg bruge en mascara, der hedder Extra Super Lash. Den mascara, og den er black, og den er fra Reynolds. Samtidig så kommer lige noget lys herovre fra, men det er simpelthen det. At jeg kun har vinduet derovre. Så er jeg sådan set færdig med make-up'en. Nu kommer vi til poleren. Jeg skal slange for dig. Og du så have fin black blank. Og du skal ikke så ikke have det med med balsam. Jeg bruger så et testament. Jeg vil bare ikke lige sige, at det er lidt fint. Lad den lige sige, at det er bedre. Så har jeg en pæn krølle. Og der har du også en fin krølle. Altså, jeg synes, det er helt flot. Det er godt. Og jeg sletter alle dumme kommentarer, bare lige til det. Det er ikke. Jeg har faktisk en veninder. Hun har også en lille brug. Hun hedder Signe. Hun har fandme fået en dum kommentar fra hende, og hun blev mega sød, at hun blev fandme med. Nu sagde jeg til hende, at så nu er det jeg på, og så skulle jeg nok se, hvor slemt det egentlig er. Altså ikke fordi jeg ikke tror på hende, men nu faktisk nogle gange overdramatisere det. Sluk det. Okay, så er jeg færdig med det. Det var håret. Så skal jeg lige have et hårbånd i. Eller så sidder det lige ned i det. Okay, og nu til aften. Halskæden her, den er magnet.
er på 18 år, så du har fået en holdning. Kjolen her er fra H&M. Nej, jeg er faktisk ikke sådan høj. Og jeg er ikke med på H&M. Og skoen her, så jeg siger her fra sådan. Det var så egentlig det. Nu vil jeg sige tak herfra, og håber I nu videoen. Husk nu ingen dumme kommentarer.